Hey Jungfolk! Hey Jungfolk! Hej kära musiker! Fantastiskt! Fantastiskt att ni är här och fantastiskt att ni är här. Det kunde man ju inte riktigt veta, varken igår, förrgår eller för 2 månader sedan. Så att det är väldigt roligt. Och Bill Ads Hoffman.
Tusind tak. Ej, hvor er det fedt, at I er kommet. Velkommen til min eksamenskoncert. Så blev det sgu tid. Hvem havde troet det? Jeg synes lige, I skal give en hånd til mine medmusikere her på scenen. Vi har Julian Zweigaard Jørgensen og Emma Krav Elmø. Og så sammen så er vi stundom, og vi har en masse ny musik med her i dag til jer, blandt andet. Vi skal spille en masse musik i dag, og det bliver virkelig sjovt. Da jeg startede her på Høgskolen for Scene og Musik for 3 år siden, så havde man selvfølgelig mange tanker omkring, hvad de her 3 år ville blive. Og jeg tror, alle koncerter, som der har været den her uge, som havde været så fantastisk skønne, har alle folk sagt, at sådan, øj, man har tænkt på sin eksamenskoncert. Og så blev det selvfølgelig helt anderledes, end man havde troet. Men fuck, hvor er jeg glad for, at I er her. Altså, og hvor er jeg glad for, at I er her og spiller med mig. Og måske er der også nogle folk ude på internettet, der kigger med. Er der det, Morten? Ja. Hvem har mor og far skrevet? Har mor og far skrevet? Ja. I hvert fald, hvor er det dejligt, at I lytter med. Som sagt, så skal koncerten her byde på en masse ny musik, fordi hvis man nu var forældre, så ville man sikkert i den her tid have sagt, der er ikke noget, der er så skidt, at det ikke er godt for noget. Og det sidste år, det har virkelig været et albumår. Jeg har i hvert fald spillet ind meget. Vi har indspillet en ny plade, som der kommer ud senere, og jeg har lavet en solo-plade også. Og der kommer masser af indspillet musik, og det er jo i hvert fald rigtig skønt. Så nu får I et nyt nummer med stundom. Det hedder Frigir.
Her var det altså frigear, et nummer, som der handler om at cykle i frigear fra den bakketop, jeg bor på. Det er 1 kilometer, hvor man ikke behøver at træde i pedalerne. Det er jo meget skønt. Her på den her skole, der har man jo kunnet eksperimentere rigtig meget med musik i løbet af de sidste 3 år. Det har været skønt. Og jeg tror, det er Jonas Simonsen eller Ingrid, som der har præsenteret mig for et fint citat af den amerikanske forfatter Rebecca Solnit, som i sin bog, hun har skrevet en bog, der hedder En feltguide til at fare vild, der har hun skrevet, at en gang imellem, så er det, man, en gang imellem, så er det, man ikke ved, det, man har allermest brug for at få at vide. Og for at finde ud af, hvad det er, så skal man fare vild. Her kommer Spejlhuset. Det er altså virkelig sjovt at spille med jer to. Og de er rejst rigtig langt for at komme i dag og spille med mig, og det er jeg simpelthen så glad for. En anden ting, jeg synes, der er virkelig sjovt, det er at tage i forlystelsespakker. For eksempel Lise Bav, som havde åbning her i forgårs, og jeg var derinde, og det var fuldstændig vanvittigt, fordi hvornår var man sidst i en forlystelsespark og blive revet rundt i kroppen med alle mulige G-kræfter og vende på hovedet og sådan. Det var vildt. Og jeg synes, der er noget sådan ekstremt sådan
både sådan lidt eventyrligt og også lidt futuristisk over at være i de der forlystelsesparker. Man kommer ind, og der er bare den der syntetiske duft af candyfloss. Så går du lidt videre, og så er der bare brændte mandler og en svingarm med mennesker, der skriger. Det er lidt vildt, synes jeg. Næsten som sådan en Miyazaki-film eller noget. Men en ting, jeg synes, der er allermest vildt ved at være i forlystelsesparker, det er at være i rutsjebaner, eller berg-og-dalbaner, som det hedder her i Sverige. Bare lige for at fortydelige, så I forstår mig. Og Liseberg har jo en ret vild berg-og-dalbaner. De er faktisk fire, men den vildeste, det er den, der hedder Valkyria. Og den tårner sig op som sådan et monument over byen, når man kommer ind. Med det der 60 meter høje drop, frit fald. Og jeg var inde og prøve den her igen for nylig, og jeg kan bekræfte, at den er der stadigvæk, og den er stadigvæk lige så uhyggelig. Du går jo ind i sådan en grotte, og så er der sådan noget sådan lidt Valhalla-agtig vikinge-krigsmusik, blandet med EDM-bass, og det er virkelig, der er gang i den. Og det er næsten som om, at man skal i krig. Og så kommer man op, og så sætter man sig til rette i, hvad der minder om et slags rumskib. Og man får den der sele ned over sig, så er man ellers klar til at blive skudt afsted. Og så kigger man, ud på skinnerne, og så kan man høre kædetrækket, der går i gang. Og det går op. Og det er egentlig ret flot der ud over byen. Og det er sådan, det er jo flot, smukt, tænker man. Her kunne man være for evigt. Og så når man toppen, og det er stille og roligt lige ind til, at man når afgrunden. Så står man lige der og kigger et øjeblik.
Her fik I Julian Zweigaard Jørgensen på klaver. Endnu en urpremiere på et nummer fra vores nye album. Her var det Gamle Ven, som jeg har skrevet til en gammel ven. Og jeg ved ikke, hvordan I her i salen bor derhjemme alle sammen, og jeg ved heller ikke, hvordan dem, der er på streamen. Er der stadigvæk folk på streamen, Morten? Ja. Det er godt. Det er godt at vide, at der er nogen, der kigger med derude i internettet. Jeg ved ikke, hvordan I bor derhjemme, men jeg bor i et slot. Det gør jeg seriøst. Det er et træslot op på toppen af en meget lang bakke, som er sjovere at cykle nedad, end at gå opad. Og det er simpelthen så fint. Det er kæmpe svensk idyll villa, og så er der bare sådan en spir i midten af huset, med virkelig et tårn. Ja, Belvedere hedder det. Thank you.
Jeg siger det også lige i mikrofonen til de folk på streamen. Emma Elmø og Julian Zweigaard Jørgensen. Woo! Og tilsammen er vi Stundom. Nu skal jeg have lidt flere venner på scenen lige om lidt. Så kommer der nogen, der sidder herude. Men først så skal jeg spille lidt solo. Og det har jeg jo glædet mig til, fordi det er jo min eksamenskoncert, og så skal man jo helst spille noget solo. Men udover det, så har jeg også faktisk lige lavet et soloalbum på det her instrument, citern. Og jeg kan lige vise jer, hvordan det ser ud. Det er sådan, at jeg har... Sådan her ser det ud, mit soloalbum. Ja. På kassettebånd. Og jeg har selv siddet over på skolens bibliotek og overspillet det. Og det gør man i real time, så det tager lang tid at lave dem. Og derfor har jeg kun lavet 5. Og jeg har faktisk kun det her tilbage, fordi de andre er blevet solgt på auktion eller givet væk til gode venner. Så der er kun det her tilbage. Og jeg ved ikke, om der er nok folk på streamen til, at jeg kan starte en auktion. Men jeg tror, jeg siger, nu er budet frit, hvis man vil købe det sidste kassettebånd af mit soloalbum Flaskepost på himlen. Budet starter på 1 krone. Og det er altså 2 sekunder, jeg åbner det lige. Ej, budet starter på 1 dansk krone. Jeg skal heller ikke gå for lidt på det her. Jeg har selv spraymalet det. Ja, wow. Og det har en A og en B side. Kan vi få et zoom ind på den her? Ja, det er godt. Men udover det, så at der kun er det her tilbage, så er jeg så glad, fordi at jeg har også lige modtaget testpres på min vinyl, som der kommer. Så der kommer også nogle vinyler. De er ikke færdige nu, men I kan se, hvordan det kommer til at se ud. Nej. Okay, hold op. Det går stærkt. Jamen, jeg ved også, at der er rift om kassettebånd for tiden. Jeg kan mærke det. Der er den der vilde energi. Analogt. Det skal bare være analog. Og jo mere analog, jo bedre, altså. Men her er en vinyl også. Som man kommer til at kunne købe med et albumcover, der ser sådan her ud. Og det er et billede, der forestiller saluhallen nede ved Kungsport Avenyen. Det er taget lige her i Göteborg. Og indspillet nede i... så det er indspillet nede i kælderen C219, så det er virkelig... Det skriger af Göteborg, det her album. Så 100 vinyler kommer der på et eller andet tidspunkt. Men de er ikke til salg endnu, fordi jeg har dem ikke. men kassettebåndet, er der nogen bud? 200 kroner? Okay. Jeg spiller et nummer fra mit soloalbum. Og imens så tænker jeg måske, at Tailcoat lige gør sig klar til at kunne spille næste nummer. Skal Henriette også lige have lov til at stemme? Henriette, hun har en Harding-film med, så den skal man jo lige stemme. Men jeg kan fortælle lidt om albumet imens, som jeg skal spille et nummer fra. Det hedder Flaskepost på himlen, og det gør det, fordi jeg har siddet rigtig meget nede i kælderen på den her skole alene det sidste halve år. Og det skal man jo, når man går på musikhøgskolen, så skal man jo sidde og øve. Er der nogle folk, der siger til en, og måske synes jeg, at man har siddet lidt mere alene, end man gerne vil det her år. Men jeg synes, der er noget interessant over det der med at lave musik, at det føles lidt som en flaskepost. Det der med, at man sidder derhjemme, og man komponerer og tænker, jo, men det her har måske et eller andet. Og så måske indspiller man det, og så lægger man det op, men man aner ikke, hvem der kommer til at høre det. Det er ligesom den der besked, man putter ned i flasken og så ud i havet. Og så lige pludselig så er der en eller anden, der skriver til en, hey, jeg har hørt dit album, eller man møder en person, jeg har hørt dit album, og man er bare sådan, hva? Men jeg har da ikke sendt det til dig. Og det synes jeg er en sindssygt fed oplevelse ved at lave musik. Det der med, at man deler fuldstændig uden at vide det. Ja. Så her får I det første... Er I ved at være? Ja. Okay, her får I først det første nummer fra min soloplade.
Og derefter så spiller vi lidt mere her på scenen. Det hedder Ildfødt. Det hedder Ildfødt. Thank you.
Tailcoat. Jeg ved godt, at det er lidt af snydekoder at spille med de her musikere. De er simpelthen så skønne at spille med. Det er helt vildt. Jeg forstår stadigvæk ikke helt, at jeg står her på en scene. Det synes jeg er lidt mærkeligt. Og at de folk, som der spiller med, har rejst så langt og kommer fra forskellige lande. Og at der er folk ude på internettet, der sidder og hører det her, samtidig med, at I er her i salen. Det føles altså helt vildt, fordi der er bare som om, der er ingenting, der skal til, før at korthuset vælter lige for tiden. Så det føles altså bare virkelig skønt, at få lov til at være her og spille musik for jer. Og for at det ikke skal være løgn, så har vi endnu flere mennesker på scenen lige om lidt, og endnu flere nationaliteter. Let me introduce Lena Novak. Og jeg synes også, vi kan lige tage en præsentation af de andre i bandet. Det er altså mit band Tailcoat, som jeg plejer at spille med, når der er sådan koncerter og festivaler og sådan noget. Så kan vi godt lide at rejse rundt ude i verden og spille musik. Og det skal vi snart igen. Rasmus på nykkelharpe. Henriette Ambæk Flak på violin og hardingfæle. Emil Ringved Nielsen på femstrenget elbas. Og Morten Hilbum på percussion. Den shaker, som Morten han spillede på her lige før, den har Sara Larsson brugt på en live session på et tidspunkt. Ja, så det var næsten popmusik, I hørte her. Vi skal spille et nummer mere fra vores album, som vi udgav i 2019, hvor vi var på en lille turné rundt i Skandinavien og slap det her album, som der hedder Tall Tales in Tiny Pieces. Og konceptet for aftens koncert, det var jo lidt, at jeg gerne ville spille min egen musik, som jeg har skrevet, mens jeg har gået her på HSM. Og så er det jo godt, at jeg har i hvert fald et nummer på den plade, fordi så havde jeg en undskyldning for at få de her musikere herop. Så I får lov til at høre det eneste nummer, jeg har komponeret på vores plade. Det hedder Monsunen. Thank you.
Lena Novak. Wow, oh my god, Lena. That was crazy. vi skal fortsætte. Jeg var lige ved at snakke engelsk. Vi skal fortsætte med lidt musik, og vi er ved at nå vejs ende til den her koncert. Der er ikke meget tilbage, og når man spiller folkemusik, og man har flere orkester med til en koncert, så er det jo lidt en tradition, at man skal spille noget musik sammen. Og det har jeg forsøgt at gøre med mine to orkester her, og gæstemusiker Lena. Så nu skal vi byde Stundum op på scenen igen.
Hvordan går det med kassettebåndet, Morten? Har du? Er der stadigvæk, bliver der budt derude på i internettet? I kan jo også gå ind, hvis I vil sidde og byde over. Millioner svenske kroner. Kan vi lige. Det er det her, sådan det ser ud. Vi skal spille et nummer mere, som også er på min soloplade, men som jeg har arrangeret lidt ud for flere musikere i dagens anledning. Og det kommer så lidt af den der følelse af at afslutte det her forløb på Högskolan för scen och musik. Jeg har jo regnet lidt på det, og efterhånden så har jeg været næsten 20% af mit liv i Sverige. Jeg har lige pludselig været her over 5 år, og det er jo lidt vildt. Og nu skal jeg snart hjem til Danmark. Jeg flytter tilbage til juli, og det synes jeg jo er vildt. Og jeg kommer til at savne det rigtig meget. Jeg kom til at tænke på, sådan, at hvor hurtigt de her 3 år har føles, at de har gået. Det er bare fløjet sted. Og det synes jeg også, det var sådan lidt i gymnasiet. Og så nu ved jeg selvfølgelig godt, der har været en pandemi i vejen også, som har fucket helt tidsfornemmelsen op for alle mennesker på jorden. Men ikke desto mindre, så går det bare stærkt. Og lige pludselig så står man her og spiller sin eksamenskoncert. Skal man lige huske, hvad man skal sige også. Det her nummer, det har jeg nemlig skrevet i gymnasiet, og spillede jeg dengang i en helt anden sammenhæng med nogle andre musikere, det var noget metal, og alligevel så synes jeg på en eller anden måde, det fortjente en reprise her. Det handler om at være ung og sidde bag på en cykel og hoppe nøgen i søer, man ikke må, og generelt alt, som der ligesom hører sig gymnasietiden til. Det hedder Neon Nattehimlen.
Thank you.
Tusind tak. Tusind tak. Og jeg har jo forberedt et ekstra nummer, eller nu har jeg ikke engang sagt, at det var sidste nummer, men det tænkte jeg, det gav sig selv. Så ja, I får en lille en. Selvfølgelig gør I det. Jeg vil bare gerne lige sige tak endnu en gang til mit fantastiske orkester her. Julian Zweigaard Jørgensen, Emma Krav Elmø, Lena Novak, Emil Ringved Nielsen, Henriette Ambæk Flak, Rasmus Brink og Morten Hilbum. Giv dem en hånd. Og tusind tak til Bjarne på lyd, og til Elias og Magnus for at styre streamen så fint. Tusind tak. Og så vil jeg også selvfølgelig også gerne lige sige tak til alle de fine stunder, jeg har haft med mine lærere her på skolen. De sidder her i salen med mig. Mia Marin og Jonas Simonsen. Giv dem en hånd. Det er sgu vildt nok. Nu er vi færdige. Så er det fest. Jeg stemmer lige den her, tror jeg. Er der stadigvæk nogen, der sidder og kigger med derude? Altså, jeg blev bedt 382 kroner. Hold op. Og hurtig regning der med de svenske tal. Jeg slutter af med en lille solo-melodi, som handler om, når man kommer hjem fra festival, og når man har været ude og have det sjovt, og man samtidig føler, at man har været sådan lidt borte fra omverdenen i lang tid. Sådan tror jeg, jeg har haft det i dag. Fantasten hedder den. Thank you.
Tusind tak. Tusind tak. Tusind tak.